Hej, ja, det blev ikke til fysik mundtlig eksamen, men derimod skriftlig eksamen jo. Det vidste vi jo. Så her kommer lige E6, som jeg faktisk havde lagt på en af lektionerne, jeg ville gennemgå, fordi flere havde svært ved at regne den her opgave. Ikke opgave A, fordi den er faktisk sådan meget simpel. Der står, at man på grafen, ja det står der ikke, men der står her, at nu tegner jeg den lige, at temperaturen i den her NTC-modstand, der er her, den afhænger af temperaturen. Og nu kan I ikke se, at jeg har enheder på, fordi den ligger lidt uden for skriveren, så I kan se den. I skal nødt komme efter, at jeg ikke gør, som jeg beder jer om. Men der afhænger den her NTC-modstand af temperaturen. Den første opgave går ud på, at I bare skal bestemme, hvad er temperaturens, eller hvad er modstandens resistans ved 20 grader. Så der går jeg simpelthen bare herhen med 20 grader. Ja. Og så går jeg simpelthen op, og så aflæser I bare her på figuren, og jeg tror den er 1, skal vi sige 1,23 kilo. Og så har jeg modstanden, så står der her beregn strømstyrken ved den her temperatur i kredsløbet. Og vi kan se i kredsløbet, at vi har opgivet U. Så U er altså 5,0 volt. Og vi har en anden modstand, lad os kalde den R1. Den er 1,32 kilo ohm. Og så har vi aflæst den anden modstand, den der NTC-modstanden her, den har vi aflæst til 1,23 kilo volt. Og da vi kan se ud af her, at kredsløbet er en serie, så ved vi jo, at strømstyrken er konstant. Det er et af de argumenter, man skal skrive. Det er nemlig, at man kan se, at det er en serie. Strømstyrken er konstant, men er erstatningsresistansen, så det vil sige, at der må gælde, at U er lige med erstatningsresistansen, og det må være de 1,32 kilo ohm plus de 1,23 kilo ohm gange ved I. Og U har vi jo, så det kan vi erstatte med de 5 volt, og så kan vi beregne I. Så længere er den ikke. Den næste opgave, det er B'eren her, som voltproblemer. Så får vi nemlig at vide, at modstanden, dens effekt, altså det vil sige, hvis modstanden får en temperatur, den bliver varm. Og det vil sige, at kommer den op over omgivelsernes temperatur, så vil den jo selvfølgelig aflevere noget energi til omgivelserne. Og det er her, man skal bruge termodynamikkens ligevægtssætning, sådan så den effekt, altså det vil sige, effekt er jo energi per tid, så den energi, den afleverer per tid til omgivelserne, ved omgivelserne er lige med den omsatte. Der står nemlig her, NTC-modstand med højere temperatur end omgivet afgiver varme med effekten. Så effekten, som den afgiver varme med, må være lige den effekt, som den omsætter. På grund af ligevægtssætningen. Så den omsatte, og så har vi så effekten. Det er en antagelse, så den er man nødt til at skrive her. Jeg kan skrive omgivelser. Så er det, man kan sige, hvordan er det nu, effekt bliver omsat? Jamen, effekt ved vi jo. Så fik jeg lige en mail. Effekt er lige med P lige U gange I, Joule. Og den anden, der har vi fået at vide et udtryk. Sådan der. Og der står der givet, at alfa er lige med 25,0 milliwatt per Kelvin.
Så den her kan man skrive op, og så kan vi jo erstatte u, der kan vi bare anvende Ohms lov. Det er r gange i, så derfor får vi den i anden der. Det er jo r, vi skal finde. I har vi, fordi der får faktisk opgivet her i den her, at I er 10,0 milliampere. Vi ved jo, at den er konstant i det her tilfælde, fordi det er en serie. Så det vil sige, at vi kan skrive T minus T0. Og T0, det er omgivelsernes temperatur. Og omgivelsernes temperatur er 19 grader. Så nu isolerer vi lige her. Det udtryk, der står her nu over på venstre siden, det er faktisk en lineær funktion. Fordi der er kun én variabel, det er nemlig t. Vi kender til 0, vi kender alfa, vi kender i. Så den eneste variabel, vi ikke kender, det er t. Så det, der er herovre, det er faktisk en lineær funktion. Det, man kan gøre her, det er, at vi får at vide, at T0 er lige med 19 grader. Så det, jeg vil gøre her, det var at sige, okay, jeg sætter alt det ind, jeg kender. Så kan jeg regne ud, hvis nu, hvis nu t herover, nu skal jeg ikke pege på papiret, men herovre. Hvis nu t her var 19, så vil det her led jo give 0. Og så vil resistenten være 0. Det er sådan lidt kedeligt. Fordi det kan vi ikke bruge til noget. Men hvis nu siger 20 her, så kan vi regne ud nogle punkter. Altså hvad nu, hvis nu temperaturen er 20, så kan vi regne nogle punkter ud. De punkter kan vi så lægge ind i det her koordinatsystem heroppe. Så får vi en ret linje, og der hvor den rette linje krydser grafen her, det er her temperaturen er for NTC modstanden. Så det er en anden måde, hvorfor jeg også lige synes, vi skulle gennemgå den, det er fordi, at typisk har vi kigget på grafer, så har vi skulle anvende tangenter, eller arealet under kurven, eller aflæs. Men her er det faktisk en skæring mellem to grafer. Så det var også lige for at vise det. I kan selv lige prøve at regne den igennem, som en repetition til i morgen. Jeg ønsker jer alt held og lykke. Det har været en fornøjelse at have jer. Og jeg vil savne jer. Ha' det godt.